Vi er stolte af vores klassiske dyder. Omhyggelighed og faglig stolthed. Dyder, der gennem fire generationer siden 1896 har gjort os til den moderne transportvirksomhed, som vi er i dag. Vi kalder det forskel. Faglig stolthed. Vi ved, hvordan man gør, og vi har et konstruktivt forslag, hvis vi ikke gør. For vi går op i vores arbejde og sætter en ære i at udføre et godt stykke arbejde. For det, man kan lide, det er man også dygtig til. Omtanke. Vores arbejde kræver nærvær. De mange forskelligartede opgaver, vi udfører, kræver erfaring og overblik. For opgaverne skal ikke bare løses. De skal løses på en god og sikker måde. Respekt. Respekt for opgaven. Respekt for forretningen. Respekt for kollegaerne. For vi team, der sammen kan løfte store opgaver. Social ansvarlighed. Vi er åbne og fordomsfrie, når vi repræsenterer firmaet. Vi er opmærksom på, at vi er en del af omverdenen og skal respekteres af alle. Kvalitet. Der er mange konkurrenter på markedet. Derfor er det vigtigt aldrig at gå på kompromis. Vi er åbne og ærlige i kommunikationen undervejs. En opgave er ikke løst, før alle er tilfredse. Engagement. Vi vil gerne ud og arbejde, for så har vi det bedst. Og vi bliver motiveret af at møde udfordringer, for vi ved, hvordan vi kan løse dem og gå stolte hjem. Lovlydighed. Loven gælder for alle, og den er naturligvis et grundlag for hele vores virksomhed. Vi kan ikke lide folk, der snyder. Vi vil vinde, fordi vi er dygtige og respekterede og aldrig vil snyde. Alt det tilsammen er din logistik, men vores ansvar. Vi kalder det forskel.